1. Han fik. 6. Ej, det var til sig. Ja, så må man ikke tage nogen gæld mere. Nå, der var du heldig. Det var lige før grænsen var. Lige før klokken ringede. Og lige før klokken ringede. 2. Jeg nåede lige at tage det, og så lige der. Ja. Du skal ikke lige igen. Jeg havde ikke fået det. Har ikke fået nogen. Nej, det må man nemlig ikke. Så skal mor have den. Tak. Altså, han kommer for en gave. Ja, nu gør jeg sådan. Nej, der var væk med nogle gaver. Det var jo god, ja.